Det er vores analyse af nyhederne på DR1 den 23.10. I starten af nyhederne så kommer kendingsmelodien, og logoet bliver vist, hvilket skaber troværdighed og tryghed i det, man møder det hver dag. Og det skaber også en genkendelse. De viser klokken, der tæller ned i både minutter og sekunder for ligesom at understøtte deres punktlighed og deres troværdighed og præcision. Tophistorien bliver præsenteret meget kort og konkret af tv-værten, og så bliver kendingsmelodien endnu en gang præsenteret, før tophistorien bliver uddybet. Gennem nyhederne uddelegerer værten ordet til andre eksperter på området for at få flere vinkler på indslaget. Verden, som er et kendt ansigt og en personificering af tv-stationen udadtil, spiller en central rolle, man hele tiden vender tilbage til igennem nyhederne. Nyhederne starter med hårde politiske udenrigsnyheder og spiller bagefter på følelserne gennem bløde nyheder, for at seerne kan identificere sig med nyhederne, og for at tiltrække den størst mulige målgruppe. Indslaget om Obamacare tilhører en af de vigtige nyheder, og blev allerede efter tophistorien præsenteret med en kort teaser, der virker som en cliffhanger, der fastholder seeren. Den er spændende og relevant og bliver derfor gemt på indtil midten af indslaget, hvor der i mellemtiden bliver vist bløde og mindre væsentlige indslag. Obamacare-historien bliver til sidst afsluttet med en ekspertvurdering, som befinder sig på stedet og konkluderer begivenheden. Til sidst afsluttes tv-avisen med kendingsmelodi og logo, som afrunder og gør sig huskværdig.